Hvad så det er Swagger-dreng her, og velkommen tilbage til endnu et afsnit. Eller vi laver en ny serie, der hedder Call of Duty Black Ops 3. Vi skal lige komme i gang, og så ses vi lige om lidt. Så er han inde på banen igen, Swagger-dreng. Ja, så lad os lige prøve at se. Det er nogen, som er inde og spille. Vi tænker lige så snart Swagger-dreng, han er nået 5 døde, 2 døde, 3 døde. Så stopper vi videoen. 3 døde. Nej, det går. 3 døde. 3 døde. Nej, 3 døde. Eller banen er slut. Ja, banen er slut. Nej, 3 døde eller banen er slut. 3 døde. Hvis du får 3 døde, så stopper videoen. Eller hvis du får... Okay, vi har besluttet os for, når banen er slut. Hvor lang tid var banen? Og så er vi tilbage igen. Jeg travlte min teammate igen. Nej, det er fordi, der skete noget med vores optagelse, så vi ikke kunne se det. Der skete noget med vores optagelse, så vi ikke lige kunne optage det. Han er kommet til at dræbe sin teammate igen. Så nu har jeg dræbt den 2 gange. Og jeg tror faktisk, at banen er færdig. Så ses vi bare i næste video. Hej hej. Og så er vi tilbage igen. Banen var slut, men vi tænkte bare lige at sige, at hvad nu det hedder, at vi spiller til banen er slut fra nu af. Og husk at like og husk at like. Jeg skal skrive kommentarer, hvorfor I gerne vil like. Det behøver I ikke, men hvis I har en kommentar, så husk at skrive. Hvis I disliker, så husk at skrive en kommentar, så vi kan gøre det bedre for jer. Det er egen. Men det behøver I ikke. Husk nu. Ikke at skrive dumme kommentarer. Nej, ikke skrive dumme. Husk at skrive og vi er nede med det på. Husk at skrive gode kommentarer. Husk at skrive hvorfor I disliker, fordi så er det bedste her. Ja, det er dumt i slutningen. Men det er fra nu af. Ja, så vi skal ja, men husk at like og husk at skrive hvorfor I disliker, så det bliver bedre for jer. Så ses vi bare i næste video. Hej hej.